Klimalén lægger nedfald til Brumado, der scorer for syvende gang i Superliga-sæsonen, og det kan vi da kalde... Godt løb, rigtig godt løb af Joel Andersson. Tag fra Bissek i et par omgange. God aflevering til Brumado, så kan han komme fri til spud. Brumado! Tidlig scoring fra Midtjylland! Brumado. Og 2-0 til Midtjylland. Igen over ved Isaksen. En godt skarp træk af Isaksen ind mod Brumado. FC Midtjylland tryller, og Brumado sikker smider den væk. Brumado udmærket af Júnior Brumado, og så sparker han, og så står det pludselig 1-0 til de decimerede gæster. Ja, FC Midtjylland kommer her og drejer, får den prikket videre til Brumado. Joel Andersson inviterer, men Júnior Brumado sparker FC Midtjylland i front, så helt som ventet. Han bare skal slå den blind modsat. Paulinho, flad bold, Brumado, og den her gang kan det ikke holdes ude. Stolpe ind for FC Midtjylland, den store angriber. Forkert til Jonas Vending, god bold i dybden. Mulighed her til Brumado, trukker ned mod målet, Brumado. Løberen kommer i ryggen på Michael Lump. Han snyder den rutinerede bak. Han har streger på færre igen. Júnior Brumado. Han har flere muligheder. Brumado fra spids, så til 2-0. Júnior Brumado, FC Midtjylland. Топката се задържа в наказателното поле и през краката на Ренан се озовава в неговата мрежа в 70. Брумадо forsøger at løbe i position. Lesniak, venstre, højre med mulighed for at sætte nogen i scene i højre side. Brumado! Få sekunder ind i anden halvleg! Den her stilling 0-0, den bliver der gjort noget ved. Nej, det tror jeg også helt afgjort. Hockels ind til Brumado! Júnior Brumado, der har været på jagt efter sit første...